You just drive a car. Oh yeah! Nah, fuck you. You're that motherfucker. You said, nah, we ain't cool. You just robbed the bank. Now you just robbed the store. And we just left that bitch. Come on, come on. Nope, no. Two cops just drove past us. That shit. We need to get a lawyer, man. This is illegal. He shot at us first. I can't move. What? Nice. Nice. Tag nun dat auf wieder zurück. Tag nun dat auf wieder zurück. Gibst dir am Walking Dead andere Familie? Gibst dir? Ja, bei dir auch der Halbe. Ja, bei dir auch die Schale, ha? Oder halt bei dir alle Eri. Chalas. Så det vil sige, at de faktisk de var ligeglade med deadline? Det var da alligevel utroligt. De har lagt den op. De har lagt den op nu. Nå. Jeg kan godt se den her på Instagram. Jeg har tidligere medlem af Lyderlagt på Norge. Vi har folk en svenser, der godt kan lide at folk bare ned på Bøsvarm. Fuck, han er lige luder. Jeg har tidligere medlem af Lyderlagt. Nå. Du er stadig medlem altså, i mine ører. De to. Den jammer bare. Vent hvad? Ej, det kan ikke passe! Der er lige blevet lavet nye fucking banderegler, nu må der kraftedeme stoppe! Nej. Er det en bombe, du har? Assalamu alaikum. Vi laver det Big Peaches, og ham er betjenten. Ham har vi et fucking problem med, mand. Connie, jeg tror lige, at... Jeg tror lige, jeg tager den der for dig engang. Skal vi lige... Skal vi også have det? Ja, jeg tager den der for dig. Jeg tror, det er bedst, at jeg lige tager dem tilbage igen. Jo, selvfølgelig. Jeg tror, de er tager dem tilbage igen, ikke? Jeg tror, de... Den er jo lige om her. Så. Så kan vi lige sådan her bryggen. Og Det ved du, hvad det betyder. Og ja? Der er nogle krav for, hvis man snyder. Hvis man snyder, så skal man slette sit navn. Og så skal man forlade byen. Det vil sige, at vi kommer til at aftale, hvem der skal starte hvilken side og sådan noget der er byen. Og så skal vi lave fuld rav mod hinanden. Hvis der er nogen, der lægger baghold på en. Så skal man lukke og slukke. Og der vil jeg gerne have nogen, der ligesom kan sørge for, at det sker, hvis, der, at, hvis de snyder. Så jeg kunne få nogen af jer til at holde øje. Fuck, det lyder godt. I morgen måske. Fuck, det lyder godt. Jamen, det kan jeg nok godt. Tror du, hvad jeg mener med det? Ja, jeg tror godt, jeg forstår dig. At det bare, jeg skal bare holde øje med, at de ikke prøver at lave baghold på alt muligt underligt. Præcis. Og hvis de gør, at det ender med, at de dræber os den vej igennem... Så skal jeg nok sørge for, at de lukker og slukker, bror. Jeg skal personligt sørge for, at jeg knipper dem. Håber jeg. Lægger penge til side til det, hvis det sker. Jeg lægger dem i et lager, og så skal du bare... Jeg lægger våben, jeg lægger alt. Fuck Diego! Ja, fuck Diego! Ja, fuck Diego! Hvad? Du kan se dem. Lad dig lige udenom, når pinderne snakker. Ja, okay, undskyld! Men jeg er fuck Diego! Ja. Nå, fuck Diego, ja! Render vi røven! Og fuck de der lorte katte! Vi slår ham ihjel! Ej! Hvad?
Nej, okay, du blev fucked. Ikke før han har fået en dødstår. Ja, okay. Jamen, så er det bare sådan ham op og høre ham udefra. Åh, oh, det er noget lort. Jeg tager dig! Nej, bare... Åh, god chef! Aaaaah, ikke igen! Så går der bare sådan her. Jeg har klippet. Chat, klip det lige. Eller ikke klip det lige. Kør det i tanken. Vi gør lige sådan her, er klar? Ej, kan vi ikke lige... Vi skal lige dø, ellers er det altså ikke sjovt. Ah! Nummer her. Ja, hvis du er klar på dem, så kan vi godt det. 231. Hjælp, de har kidnappet mig. Du lukker røven om, baby. Sådan der. Jeg sender 5.000 nu. Tror du, det er en billig bil, jeg lægger grund i, eller? Det er dobbelt op. Dobbelt de 10? Ja, det... Prøv, hvis jeg går ud og tjekker lige nu, så skal jeg sikkert have nye kofanger og nye forlygter, ja, så bliver det over 10. De resten af... De resten af 5.000, de ligger hjemme i din mor. Hold kæft, man. Jeg kan godt køre frem med den bil her, chat. Jeg tror godt, jeg kan køre frem med den bil her. Hold da kæft! Jeg tror ikke, jeg kan alligevel. Jeg er umiddelbart kun kommet for at knække fucking nakker lige nu. Det kan jeg love jer for, drenge. Hvad så med dig, Claus, mand? Hvad er der med dig, mand? Skal vi give dig alt i hovedet og røv, mand, mens du bare står nede på fucking svamp og sælger, mand? Hva? Ikke at lave en skid for den her klub, mand, og så kommer og lave sådan noget pis der. Fuck af det med dig, Claus, mand. Fuck af med dig, mand. Alligevel fra, okay, det er så også en mandag. Men vi faldt alligevel fra 47, så jeg... Hello. Ud af bilen. Så er det. Så går den ikke længere. Jeg tæller til 3. 1, 2, 3. Ned på knæ. Ned på knæ. Altså, du kan tage mig lige her nu, ikke også, Marker? Ja, men der bliver sagt ned på knæ, hører du noget? Vi gunpointer om. Jo, vi gunpointer om. Kom nu videre, ikke også? Ellers bliver du taget af politiet. Hold nu kæft, mand. Altså, skal jeg bare stå her og lege betalt skuespiller? Vi er aflyder. Jan, skal vi til det? Er du kommet herfra? Er du hvad? Eller er du... Jamen, hun er totalt smadret din bil. Og hvor er hun henne? Inde i sit motel. Og hvor er du henne? Lige siden af hendes motel. Er du med hende på værelset? Ikke på den måde. Kan vi
synge sang Yummy Yummy. Husk din gummi.